Nej, hvor kunne jeg godt tænke mig at vide noget om atomer. Det er jeg bare pisseglad for, at du sagde, Jacob. Er du klar på at lære nogle atomer? Nej, er det rigtigt? Ja! Wow! Det er sindssygt. Yes. Dags, jeg vil lige til at forklare jer lidt om sådan, atomets opbygning, og hvordan det er, at der ligesom er nogle kriterier, der skal opfyldes, osv., og det består af nogle forskellige ting. Så jeg håber, I følger med, fordi det her det bliver spændende. Yes. Jeg vil nu starte ud med at tegne et heliumatom for jer. Atomer, de er opbygget af protoner, neutroner og elektroner. Protonerne, tager vi lige et lille plus ind her. De er positivt lavet. Elektronerne, de flyver ude i elektronskyen, som vi tegner sådan her rundt om. De er negativt lavet. Og det er sådan et meget typisk eksempel på et atom. Atomer, de kan se meget forskellige ud. Elektronskyen, det er som sådan ikke rigtig sådan en ring udenom atomets kerne, men det er typisk sådan, man ligesom illustrerer det for, at det bedst skal forklares. Men de bevæger sig sådan set tilfældigt rundt om i forskellige lag, som kaldes energiniveauer. Og når atomer de ligesom binder sig, så gør de det med elektronerne i det yderste energiniveau. Atomer de vil gerne opfylde en regel, når det er, at de binder sig. Dublet og oktetreglen, der ligesom siger, at der skal være enten 2 elektroner i det yderste energiniveau, eller 8 elektroner i det yderste energiniveau, hvor det er det bedste. Kovalente bindinger. Ionforbindelser. Er der ikke en, der gider lære mig, hvad det er? Jeg tror aldrig, du ville spørge. Kom, nu skal du følge mig, så skal jeg nok fortælle dig alt om det. Kom med. Nu vil jeg gerne fortælle lidt om ionforbindelser og kovalente bindinger. Så per definition er en ionforbindelse en forbindelse mellem et metal og et ikke-metal. Og her kan vi bruge natriumklorid som eksempel. Så hvis vi lige kommer her på den her side sammen, og vi bruger prikkeformen, så kan vi se, at klor har 7 elektroner i yderste skal, hvorimod natrium har 1 elektron i yderste skal. Og fordi den gerne vil opfylde oktetreglen, så vil den gerne lave en forbindelse med natrium. Og det vil sige, at den er mere positivt ladet, hvorimod natrium er mere negativt ladet. Men den er mere negativt ladet, og natrium er mere positivt ladet. Nu går vi videre til kovalente bindinger, hvor det per definition er et ikke-metal plus ikke-metal. Det kan være mange forbindelser. Og som eksempel kan vi bruge H2O. Hvis vi går herover igen, så kan vi så med prikformen se, at ilt har 6 elektroner i yderste skal, som så forbinder sig med hydrogen, som har 1 elektron i yderste skal, som så kan binde hinanden med hinanden. Og hvis elektronegativiteten er mindre end 1,8, så er det en kovalent binding. Da jeg stod ved morgenbordet i morges, spildte jeg olie i vandglas. Men det blandede sig ikke. Hvordan kan det være? Jeg troede aldrig, du spørge. Okay. Kovalente bindinger. Grunden til, at vand og olie ikke blander sig, det er fordi olie er upolær, og vand det er polært. Shit, man. Oh my god. Hvad vil det sige? Hvad vil det sige, at noget er polært? Hvad vil det sige, at noget er upolært? Jo, hvis vi nu eksempelvis tager butan, så kan vi se, at den har en symmetrisk ladningsfordeling. Det er derfor, at man siger, at stoffet er upolært. Det er det, der kendetegner et upolært stof. Den måde, man finder ud af, om ladningsfordelingen er symmetrisk eller usymmetrisk, det er for det første ved at kigge på selve atomerne. Hydrogens elektronegativitet, den er på 2,2. Carbons elektronegativitet, den er på 2,5. Altså er forskellen i elektronegativitet under 0,5, som gør, at stoffet er upolært. Vi kan også bare se på selve strukturen af butan, hvor vi kan se, at her er der tale om en symmetrisk ladningsfordeling i det, at selve stoffet er symmetrisk. Den måde, det så binder sig til andre butanmolekyler, det gør den gennem Londonkraften. Londonkraften, den fungerer på den her måde, at på et tidspunkt, så er den øvre del, den er positiv, mens den
den nederdel er negativ. Det samme gælder også for den her. På et tidspunkt er den øvre del negativ, den her den er positiv. Det gør også, at de binder sig sammen. Det er det her kendetegn ved lodtrækkraften. Men den er sgu pissesvag. Så derfor, undskyld fordi jeg baner, by the way. Så derfor, så vil det jo være meget federe, hvis man har en stærkere binding. Og det har man, når man taler om hydrogenoxid. Også kendt som vand, også kendt som H2. Okay, så hvis vi ligesom lige kigger på et vandmolekyle her på højre side, så kan vi se her, at forskellen i elektronegativiteteten, den er større end 0,5, som gør, at stoffet faktisk er polært. Derfor vil det her hydrogenatom, det vil være sådan relativt, hvad skal jeg sige, positivt, mens oxygen vil være sådan relativt negativt. Den måde, det så, hvis vi sådan ser intermolekylært på selve de her molekyler, så vil vi så se, at den måde, den ligesom binder sig på hydrogen og oxygen, det er gennem deres forskel i ladningen igen, hvor den her ligesom er relativt positiv, og den her er relativt negativ. Derfor så binder de sig sammen. Det kalder man for en hydrogenbinding. Yes.